Easy now. Shit, den bløder! Shit, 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 shit! Det er fredag, klokken er cirka 11. Og måske har lige fået en god fisk her. Det er hans tredje fisk på den her morgen. Jeg har haft nogle flere håb, men de er røget. Går aftes fik jeg en 11-2. Det er jo ikke til at kæmpe sig. Den skal vi til at lege lidt mere om lidt. Det ser godt nok stærk ud, den her. Vi vender frygteligt tilbage, når kommer længere ind. It's amazing how strong he was, isn't it? Den var ikke så stor alligevel. Nej, det tror jeg ikke. Ja, that's good. Går den her lige med? Ja. Jeg har ikke trukket, der er ikke trukket endnu. Hold lige noget krumme på, Claus. Claus har lige fået en vidunderlig fisk her. I nat, faktisk. 11,2 kilo vidunderlig karp. Den er fuldstændig sindssygt flot. Ikke så højt op med den, Claus. Halen lidt ned. Ah, den er sø, hva'? Den er helt ufattelig. Flødebananen slår til igen. Vi er oppe på 16-17 fisk. Vi myrder simpelthen til ventekanalen lige for øjeblikket. Hvis I lige tager kameraerne. Ja. Jeg stopper lige her for at tage nogle stillbilleder. Tag lidt en fisk. Klokken er vel cirka 5-6. Hvis du ikke tid, så vi har mærket noget sidst. Nu går bilen selvfølgelig lige foran. Se hvad der sker herinde. Lad os se nu. Kom on, stærkt skille svin. Yes, the eagle has landed. Okay, nu skal jeg tage testen igen, Mads. Nej, nu må jeg holde op. Prøv lige at filme det her. Mit fly på den hvide line kommer op og ind til broen. Det er dejligt. Det kan ikke lade sig gøre. Nogle små ting, der sker. Den er til dem her, ikke? Torsdag morgen. Klokken er 7.30. Og vi står op nu, men helt fuldstændig vanvittigt. Der er kommet et helt vanvittigt islag i løbet af natten. Se. Lige hvor mit telt er. Det er ikke en strøg her, mit telt er. Hårne hoved. Det var engang en gummibåd. Jeg er sgu ikke lige helt sikker på, hvad vi klarer den situation her. John, er du vågen? Jeg kan godt lade, at jeg får det hårdt. Jeg banker lige på. Nå, vi vender tilbage. Klokken er 8.30. Jeg er ikke sikker på, om han stadig kan på. I så fald er det nok en lille fisk. Jeg svømmer med. Cirka 120-130 meter ud. Hvad? Er linen knækket? Jeg mistede den desværre. Klokken er 10, og det er torsdag. Og Mads har lige fået den her fisk. Og et dobbelt hug. Mistede desværre den anden. 8,6 kilo vidunderlig skildekar. Bare tage et par stykker, Claus.
blitz. Skal jeg lave den om blitz på? Ja, skal den have blitz på? Den blikker, altså det er kun at holde den helt ned på fisken, ikke? Ja, bare prøv et ned og et uden. Så et uden. Så lidt tættere på, hvis du kan, så gå lidt længere nedefra. Eller, ja. Jeg plejer gerne at have mine billeder, så der ikke er så meget andet end fisken og mig på. Claus har lige fanget et tackle med en 10 kilos karp på. Naturens største fisk indtil videre. Lidt mærkelig måde at fange den på. Der sad to af de grimmeste, mest brutale, ondskabsfulde tackler i den. Med faste stops ligger det op. Jeg prøver lige at filme. Jeg prøver lige at filme stops eller tacklen en gang klar. Okay. Nu så her, det er det mest sindssygt, vi nogensinde har prøvet. Det er mit tackle her. Claus' tackle, der sidder midt i den her fuglerøjner. I selve munden på fisken sad der to kroge. Med de her stive tubes. Med de her stive tubes. Og Claus havde et par bip på sit tackle. Jeg tror, det var en båd, der sejlede forbi. Ruller han så tacklet ind. Så halvvejs inden, så er der en ordentlig stor fisk på. Shit. Nu kommer der en, der skal igennem der. Du får den om den her. Kommer der en flodbrang herude. Hjerner forbi. Fisken er meget flot, men den er desværre meget mishandlet. Ja, nu har den i hvert fald fået befriet for sin tackler. Nu sætter vi det. Det vil jeg kalde noget svineri, det der. Der sad en krog helt dernede, der ikke var der. Så er også en krog nede igennem, ja. 40, og Mads G. har lige fået en fisk på. Prøv lige at finde den herude i vandet et eller andet sted. Den er hernede foran, nu går den ind under brødet. Der har vi i hvert fald net. Den er lige hernede. Den borger. Total one. På den stang, som jeg selvfølgelig predicted. Vi har en lille konkurrence med. Vi sidder og ved om, hvad for en stang, der kører først. Der gik sådan cirka kvarter efter, vi har lagt ud af fodret. Kom lortet. Hvor fanden er den hen? Den er herovre til højre. Du skal åbne det andet øje, Claus. Så kan du bedre den med. Åbne det andet øje, Claus. Ellers kan du ikke se noget. Den er helt over. Den er helt over fisken. Det er lidt svært. Den er godt nok dyb. Der var noget der. Yes, yes, yes. Fanden med en stærk fisk, du. Det ser godt ud, eller? Det må man sige. Lad os nu se, hvor stor den er. Den er gennemvis. Den ligner lidt en spejler. Det siger vi hver gang, det er et spejlkarp. Er det lidt af en Jason? Det er en masse stangteknik, vi ser her. Han volder simpelthen bare fisken ind. Bruger jeg ikke håndtaget, men han bruger fisken. Prøv at se hans hoved engang. Han ser rimelig lækker ud. Han har tænkt på, at et håndtag op i toppen. Nej, det bobler ud i vandet. Så prøv at tjekke det med knæet her. Siger jeg ikke den med knæet, siger han. Ja, sådan her, ikke også? Det er en spiller skabad, ikke også? Fin stil, 6,0. Man skal også stå sådan med landing. Kom nu ned med det nat der, for fanden. Så. Ja, der skal lige over først, jo. Nu brokker folk sig. Ja. Flinke drager, meget godt. Klingen arbejder. Den er bred. Yes, yes, yes. Nej, den var søg, hva'? Med filme. Hvor fanden skal den hen? Det der siger de stærkeste karver, jeg tror det ikke. Ned med det. Jeg tror den er op nu. Der kommer den. Der har vi en fisk. Hvad er kanetten, Mads? Nej, læg med den. Det var jeg med et mislykket besøg der. Vi prøver igen. Det er sidst, ja, godt nok der. Kommer der. Nu er den færdig. Og yes, we have a winner. We have a winner. Fedt nok. Super en. Er det en super? Super stykke. Kæft, du kan røbe hende. Så er det glæder sig i dag. Sæt den ind, Mads. Ananas boilie. Anden fisk på ananas boilie den her morgen. Helt fin grej. Ringspillet om fisken er utrolig lignende skyld.
021 Korestorm. Så bruger jeg sådan en anti-eject D-rig. Og så en drænerens bodyhook størrelse 6, og så poppet ca. 5 cm over bunden på 20 cm takket, måske 18 cm. Og så en tatpole 70 gram. Er nogle discoer med her? Ja, top og træner. Der er ufattelig godt nedefiskeri her. De sidder og flår brasen og rinder ind. Hold der. Hvad for en af dem? Jeg har lige haft hugs. Lyder det som om, at jeg står på den anden side af et hegn her. My rod! Her. Okay. Live fish, live bait. Okay. That's good. Ej, glimrende sandartfiskeri hernede. Fisken er ikke så store, men vi har set fisk blive taget op til omkring 3 kilo. Det er lørdag morgen. Niels mistede 3 gode fisk i nat, og han har virkelig haft en uheldig tur. Jeg fik en flot skældkarp i går aftes, og en virkelig flot spejlkarp her til morgen. Så har jeg mistet en til lige nu, og et lille stykke tid siden. Det er vores sidste dag i dag. Jeg har faktisk plads over, og jeg har fået størstedelen af min fisk på den pille. Den hoskede fisk. Og det kommer fra en mand, der sidder sådan der og bor sådan her i sådan en svineri her. Prøv at se. Det er næste, der sidder et skøjet. Oh wait, we're closed. Idiot. Yeah. You're idiot. Yeah, you're what idiot. A fucking idiot. Filmer du? Ja. Hvad? Okay. Det er så grimt, man. Fuck that. Der er nogle halvstore skilte her, dreng. Åh, ja. Nå, Niels, vil du se her, hvad der er? Det er sgu da en fisk, gør det, ikke? Shit. For mandag morgen. Ja, ja. Han har fat i mig. Oh, nu gider jeg ikke bare med fisk. Det er jeg godt for helvede. Der er ikke noget fisk i stedet. Okay, prøv at dumme højere. Would you check the still cameras and take pictures? Filmer du god? Nej, jeg står bare... Nu. Hvem er den der? Få nu den spejker op, Mads. Hvad? Din spejker. Spejler. Der har vi nok turens største skille her, i hvert fald. Skal du drukke den her på efter? Oh ho. Yeah. Hold it there. And then we'll focus. Focus? Ja. Yeah. You feel? Nah. Hvad siger du på?
store skilt i hvert fald. Which one? This one? Maybe it's not turned on. Ja, yeah, okay. Der er vi et ordentligt. Your head has to be on it. What? Stupid idiot. Fat head. Hotspotten. Push it halfway down. Adjust. You have to move over there. Klaus, vi så lige der. Ja, du så. Maybe you should make the other way around. Put it down. Oh, so camera. Yeah. Down. No. Like that. Yeah. And then get down on your knees. You're going to...